Som tekstildesigner kan jeg godt lide at starte min designproces med at være meget åben og undersøge forskellige universer. Det kan være i kunst, det kan være i kultur, det kan være i musik. Og så ende op med at udfordre det med mine designkompetencer. Jeg designer print, som kvinder kan føle sig smukke i og føle sig unikke i. Og de skal være eksklusive, og de skal være farverige. Jeg er jo ambitiøs, og jeg er selvstændig. Jeg er hårdarbejdende. Jeg husker engang et citat, jeg hørte, at det kan godt være, at en god idé ikke møder på arbejde hver dag. Men det gør jeg. Altså, jeg er meget selvstændig, og jeg er meget ansvarsfuld, så jeg er ikke noget imod at tage ansvar på mig. Men jeg sætter kæmpe pris på at være et rigtig, rigtig godt og dygtigt team.